men altså, de der lejligheder, de ender jo noget lort. Og se, derhen kunne man sælge en tank for 500.000 dollars. Hvorfor er der så meget beskidt i skabet? Pyjamas i banan. Nej. Dirk Simon Spies i pyjamas. Jamen altså, de hobbylejligheder, de ligner jo lidt noget lort. Og så sælg hele dit skrot, for jeg giver sgu ikke have det. Super Mario Brothers, we're walking in paint, kommer hen hos Niklas' lejlighed. Nej, vi kommer ind til Brothers, kommer og hopper i lejlighed, Harry Potters, Harry Potters. Jamen altså, det hele ligner jo noget lort.